Har du nogensinde følt, at smerter, angst eller søvnløse nætter stjæler din energi og livskvalitet? Forestil dig at have en naturlig, sikker og effektiv løsning, uden psykoaktive effekter, for at genvinde kontrol over dit velbefindende. Det er præcis, hvad Frank & Frey CBD-kapsler lover at levere. Men opmærksomhed, bestanden løber hurtigt ud, og tusinder af mennesker garanterer allerede deres egne. Hvad er Frank & Frey CBD-kapsler? 100% naturlige kapsler formuleret med CBD med høj renhed. Udviklet til dem, der lider med kraftig hvid markering kronisk smerte, kraftig hvid markering angst og stress, kraftig hvid markering fokus på vanskeligheder og koncentration, kraftig hvid markering søvnproblemer. Ingen THC, det vil sige ingen psykoaktive bivirkninger. Legaliseret og sikker produkt under overholdelse af grænserne på op til 0,2% THC. Hvordan fungerer de? CBD interagerer med endokannabinoidsystemet, der regulerer vitale funktioner såsom humør, søvn og smerter. Mest rapporterede resultater fra brugere. Lille blå rumpe hurtig og kontinuerlig smertelindring. Lille blå rumpe reduktion af angst og stress. Lille blå rumpe forbedring af søvnkvaliteten. Lille blå rumpe psykisk fokus og energi i løbet af dagen. Lette tagekapsler med absorption, der begynder at virke i 45 minutter til 2 timer. Rapporterede reelle fordele. Mennesker, der har brugt rapport. Mindre led og muskelsmerter. Stille og genoprettende nætter. Større vilje til daglige opgaver. Følelse af rolig og mental balance. Mere end 86.600 verificerede kunder er allerede godkendt. Grinende ansigt, men opmærksomhed, efterspørgselen er meget høj, og bestanden er begrænset. Ofte stillet spørgsmål. Er det sikkert? Kraftig markering ja, formuleret med naturlige ingredienser og inden for juridiske standarder. Hvor meget skal jeg tage? Det anbefales at starte med 10 mg per dag og justere efter behov. Er der bivirkninger? Generelt, mild eller ikke eksisterende. Kontakt altid din læge, hvis du bruger andre lægemidler. Hvor hurtigt ser resultater? Mange rapporterer forbedringer i de første par uger. Hvis du leder efter en naturlig måde at lindre smerter, reducere angst og sove bedre, kan Frank & Frey CBD-kapsler være svaret. Højspændingstimen kører, lager er begrænset, og enheder løber hurtigt ud. Håndoppeger til højre, klik på det officielle link nedenfor og få dit, før det slutter.